Nu skal vi have fokus på handling. Hvad tager vi med os fra både det, vi har hørt her i formiddag, men også det, vi har erfaret i det, der bliver betegnet som coronakrisen? Tine Segel, du er formand for Forbundet Kultur og Information, og du har lovet at tage os med på en samtale om, hvordan man kan komme i gang igen, og om, hvad vi har lært af coronakrisen. Det har vi sat godt og vel, ja, 3 kvarter bliver det vel, af til i en samtale, hvor vi blandt andet har Vincent Henriks med, og vi har Morten Hesseldal, og vi har Marie Østergaard med på det. Men jeg tror faktisk, at jeg helt vil overlade scenen til dig, hvis du er på derude. Du er på, selvfølgelig er du det. Men til at introducere de gæster og til at køre hele samtalen. Det er dejligt, at der var du jo, og det kan nogle gange være svært lige at se det hele. Men velkommen til, Tine, og scenen er din. Tak skal du have. Og ja, det er, som du siger, det her med, nu skal vi prøve at bevæge os lidt ind efter nogle fantastiske oplæg, synes jeg, som faktisk har givet nogle rigtig gode perspektiver for, hvorfor bibliotekerne som sådan læringsdannelses, kultur og demokratiske institutioner har en vigtig rolle at spille, både under en coronakrise, men jo så sandelig også efter. Og det vil vi prøve at komme lidt nærmere ind på i de næste 45 minutter. Biblioteket, det er Danmarks mest besøgte kulturinstitution, når vi måler på antallet af besøgende. Der er over halvdelen af borgerne, de kommer med jævne mellemrum. Det var i hvert fald det, de gjorde før coronakrisen. Så er der jo opstået noget med, hvordan skal vi lige tælle vores brugere, når det er, at det er digitalt. Men der er i hvert fald ikke nogen tvivl om, at der også har været rigtig meget gang i den og aktiviteter i forhold til berøringsfladerne med de digitale brugere på bibliotekerne. Men hvordan vil det blive efter den her krise? Vi står jo stadigvæk i den, kan man sige. Hvilke erfaringer skal vi tage med, og er der også nogle særlige handlinger, vi skal tage med? Der har allerede været lidt bud på noget af det. Det kommer vi ind på lidt senere, hvor jeg jo får anledning til både at spørge Vincent Henriks og Morten Hesseldal også lidt nærmere om noget af det, de talte ned om. Og så er det, at vi har inviteret bibliotekschef fra Aarhus, Marie Østergaard, og som også vil komme med sådan trykprøve, hvad det er, det betyder for bibliotekerne. Inden vi går i gang, så skal vi gerne lige høre jeres holdning til, hvad er det her med kulturen og genåbningen, for den plads nok? Og hvis jeg lige skulle vist kunne hjælpe med at få sat en lille afstemning op, er det korrekt? Den er på, som ned under skærmen, og jer, der er fuldskærmsvisning, I skal lige få fuldskærmen væk, og så kommer den på nedenunder på de fleste browsere i hvert fald, ellers kan den også ligge til højre. Men den er der, og så kan I svare på det spørgsmål, der kommer frem nu, Tine. Den er undervejs, og folk klikker ind. Den er på vej, kan jeg se. Ja. Yes. Og ved I hvad? Mens jeg så lige sådan introducerer mere videre her, mens I stemmer, så vil jeg lige sige velkommen til Marie Østergaard i første omgang. Så skal vi lige have lyd på hende. Så er der også lyd på mig. Det er så fint. Velkommen til, Marie. Jeg kan fortælle, at der bliver sådan stemt ivrigt derude, men jeg tror, vi simpelthen lader folk stemme samtidig med, og de kan jo også stille nogle spørgsmål undervejs. Vi skal nok forsøge at samle op bedst muligt. Men Marie, vi lægger ud med nogle spørgsmål til dig, der sådan som repræsentant for bibliotekerne kan give os nogle perspektiver på, hvordan man kan genstarte efter genåbningen, når det bliver muligt. Vi venter jo lige i øjeblikket på nogle lidt flere konkrete retningslinjer, må man sige. Så det her det bliver på et meget overordnet niveau, og egentlig kommer til at handle om, hvordan får vi mennesker til at deltage i de fællesskaber, som bibliotekerne skaber, når samfundet genåbner igen i de tempi, de nu genåbner i. Så Marie, hvad gør du dig af tanker for, hvordan er I som et af landets største biblioteksvæsener i Aarhus skal genåbne?
Jamen, hun er, det er jo heldigvis nogle tanker, vi har været nødt til at gøre os i over længere tid, eller det er jo ikke heldigt, men det betyder jo, at vi har haft god tid til at diskutere det og overveje at prøve nogle ting af i løbet af det år, vi har været igennem. Altså, jeg tror, noget af det, der står tydeligt for os, er, at vi skal være meget insisterende i bibliotekerne på, at vi er kulturinstitutioner, som er demokratiske institutioner med et stort hjerte. Jeg tror, mange biblioteker har oplevet et meget stort behov for nogle af de ting, som Vincent også kom ind på, at forholde sig til nogle af de sociale kriser, der er kommet, de psykologiske kriser, som bibliotekerne med rette er blevet trukket ind i og forsøger at løse. Men vi skal være vældig opmærksom på, at vi ikke tipper, så vi bliver en social institution, men at vi fortsat er en kulturinstitution. Og så har vi et meget stærkt fokus i Aarhus på lige præcis det her med demokratiet. Det kommer nok ikke bag på dem, der kender mig, men noget af det, vi har diskuteret igennem mange år og fortsat gør, det er, hvordan vi kan styrke deltagelseskulturen og styrke biblioteket som det demokratiske sted. Bibliotekerne er jo i sin tid funderet i at styrke folkestyret. Det er derfor, folkebibliotekerne blev opfundet. Og man må da i høj grad sige, at folkestyret og den demokratiske udvikling har brug for, at vi er der. Og det bliver rigtig svært i en situation, når man åbner, som du siger, vi ved ikke engang, om vi må have lov til at være der sammen, eller vi skal komme en og en. Men det bliver rigtig svært at få genskabt de her fællesskaber og de fælles samtaler og den oplevelse af at kunne være i det samme rum og lytte til nogen, som man ikke nødvendigvis er enig med, men i et trygt miljø. Det er noget af det, som vi er meget opmærksom på, hvordan vi kan få skabt en situation omkring, der gør det muligt. Ja, du adresserer jo lidt de her udfordringer, der kan være i den. Og hvad ser du sådan, hvad er det for udfordringer i forhold til at få borgerne til igen at bruge biblioteket sådan meget konkret i forhold til, en ting er, hvad vi må sådan fysisk, men er der andre barriere og udfordringer, du kunne pege på? Jamen det er der, og noget af det har jo både en opside og en nedside. Altså man kan sige, det bibliotek, vi har kendt gennem det sidste år, har jo i høj grad været et bibliotek, som vi kendte for måske 10-15 år siden, altså hvor der udelukkende primært har kunnet være fokus på et udlån af vores materialer. Det gode ved det er jo, at det virkelig har givet et voldsomt boost til lysten til litteraturen, lyst både den digitale og den fysiske. Det negative ved det er, at det har været et decimeret tilbud, vi har kunnet tilbyde borgerne, og det betyder jo også, at de vaner og den måde, folk har brugt bibliotekerne på tidligere, skal vi til at genstarte. Og det gode er jo, at vi kan se, at folk er vanvittigt sultne på de store fortællinger. De er vanvittigt sultne på debatter og åndelig føde og dannelse og det at være sammen. Men samtidig så ved vi også, at der vil ligge en nervositet hos rigtig mange omkring det at skulle være i store forsamlinger, eller være tæt på nogen, som man ikke kender. Altså, jeg husker, vi havde et fantastisk arrangement sammen med DR2, med fællessang, hvor vi havde en 10-15.000 inde på dokken over 12 timer, hvor man simpelthen sad skulder ved skulder og sang fælles. Det har vi alle sammen gjort online lige siden, men den følelse af at være i samme rum om noget, som giver os en forankring i kultur og en forankring i dannelse, den trænger vi til igen, og den skal vi simpelthen have fundet nogle måder at gøre på, hvor folk også føler sig trygge i fremtiden. Ja, så sådan trygheden og det at bruge biblioteket på flere måder, det er i hvert fald noget af det, du så peger på, kan jeg sådan ligesom som høre. Du var sådan lidt selv inde på det her med, at det må ikke tippe for meget over i forhold til at være en social institution, men en kulturel institution. Men samtidig er der jo også sådan, måske nogle grupper, for hvem det vil være vanskeligere end for andre at skabe nogle tilbud på sådan her efter corona. Er der nogle sådan særlige opmærksomhedspunkter, I har på den del trods alt? Og kunne du sådan lige komme lidt mere ind på den der med, hvad er balancerne? Jamen i høj grad, og du må ikke forstå det sådan, at jeg ikke mener, at vi har en social opgave. Vi har en kæmpe stor social opgave som biblioteker, og bibliotekerne varer sig af den sociale opgave på rigtig, rigtig gode måder. Vi kan jo se, at nogle af de folk i vores samfund, som har det typisk har det rigtig svært, nogle af dem, som er marginaliseret, de har også rigtig svært ved at komme tilbage i bibliotekerne. Jeg tænker ikke, coronapasset vil hjælpe på det. Og det er nogle af dem, vi også har kunne se her i nedlukningen, har været svære at nå ud til. Selvom vi bryster os af, at Danmark har en ekstrem høj digital gennemslagskraft i vores samfund, så er der altså rigtig mange grupper, som vi ikke har kunnet nå digitalt, eller som ikke føler sig tilpas i en digital verden, og derfor
ikke får de fællesskaber, som de ellers plejede at komme i de fysiske biblioteker at få. Det er nogle af dem, vi igen, hvad jeg lige vil sige, for vi gjorde det jo også hen over sommer, og da vi havde lov at åbne igen, skal ud og have fat i en gang til, og hele tiden bygge ovenpå, så det ikke bliver en enten eller med en både og mulighed. Vi ved også, at der, og det ved vi alle sammen, der er mange, ikke mindst blandt de unge, som har lidt rigtig meget under den her situation, og der er rigtig mange biblioteker, der har arbejdet med unge og ensomhed, unge og mistrivsel gennem de forskellige digitale formater. Det kommer vi til at skulle endnu mere. Og det taler jo ikke imod det at være en kulturinstitution, eller imod det at være en demokratisk institution. Tværtimod, så taler det jo ind i det at have en deltagelseskultur og gøre folk i stand til, jeg tror Morten sagde, at dannelse er at kunne aflæse verden. Det er jo lige præcis det, dannelse er. Man er nødt til at have nogle kompetencer til at kunne aflæse den verden omkring. Det kommer ikke kun gennem at læse en bog, det kommer også gennem at læse bøger. Men det kommer altså også af at være i det samme rum sammen med andre, som man ikke nødvendigvis kender. Eller det kommer af at lytte til nogen, som giver en noget, et indspark ind i hjernen, som man ikke havde forventet, man fik, fordi man tilfældigvis lige kom forbi. Og jeg tror, det bliver svært, eller det bliver en langvarig opgave, og få den her følelse tilbage hos folk, der hedder, jeg går lige ned på biblioteket og ser, hvad der sker. Fordi vi har været så vant til gennem det sidste år, at A, der sker ikke en skid, og B, man skal altid gå målrettet efter noget, og helst ikke sammen. Mm. Vi har nogle grupper, som vil fornemme ved det. Altså, vores studerende, de vrimler ind i det øjeblik, de kan komme til det og sætter sig sammen og gøre det. Dem tror jeg nok, vi skal få fat i. Men der er altså nogle af de andre grupper, som kan... Vi skal gøre det mere for at få tilbage ind og få de oplevelser, som de plejer at få på bibliotekerne. Tak. Ja, så hele sådan den her deltagelseskultur er faktisk noget af det, du adresserer. Der er faktisk kommet et spørgsmål her undervejs omkring det her med, om du eller måske eller Vincent eller Morten, I er også velkommen til at byde på banen, om I har nogle konkrete idéer til, hvordan vi hjælper vores gæster og brugere med at afvikle vanen med ikke-deltagelse i forhold til at ligesom være i gang i de sociale, kulturelle aktiviteter igen. Jeg tænker egentlig, at vi lige sådan godt kunne måske lige vende det. Marie, vil du starte? Eller så, og Morten og Vincent, I skal bare markere her. Jeg kan jo se, jer lidt her bag om linjerne. Jamen, jeg tror, vi skal mange ting, men nogle af de ting, vi skal både derud, hvor folk også er i deres eget liv, men vi skal også gøre det, som vi øver os på hele efteråret og sommeren, nemlig at etablere formater, samværsformater, aktivitetsformater, skabelsesformater, hvor man kan gøre det i en tryg ramme. Der er jo sindssygt mange biblioteker, der er opfundet, jeg ved ikke, hvor mange forskellige typer formater med makerposer og individuelle skabelseskits, som man netop kunne gøre ting samtidig med god afstand, eller nogle af vores litteraturarrangementer, som kører i forskellige, både digitalt og fysisk. På engelsk er der nogen, der begyndt at kalde det the digital world, altså den fysiske og digital sammenhængende. Noget af det skal vi jo virkelig have fokus på at fortsætte, og det er noget af det, der også vil gøre, at folk de vil føle sig tilpas med at starte op igen. Vi er blevet nogle mærkelige ensomme mennesker. Altså, vi er jo blevet nogle mærkelige mennesker, der sidder inde i vores boble, og mange har været hjemsendt i næsten et år og har gået rundt i deres egne cirkler. Det tager altså lige lidt tid, og selv for ekstremt udadvendte mennesker, så kan det faktisk være noget, vi lige skal have gang igen, og vi bliver enormt trætte med alle de stimuli, vi kommer til at få, når vi kommer på arbejde. Ja, tak. Vincent, du markerede også. Ja, jamen det gjorde jeg. Hej Morten, og hej Marie i øvrigt. ja, det gjorde jeg. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg har set den der meget, meget morsomme svenske film, der hedder Om et Zoom-møde skulle være fysisk. Har I set den? Som virkelig er ganske underholdende, hvor døden kommer nærmest kommer ind i en sort kutte på et tidspunkt, og hiver en person ud, og en fryser på scenen og den slags ting. Og et måske, jeg er helt enig med Marie i hendes bekymring der omkring det, men jeg tror faktisk, at folk skal have reboot deres sociale kompetencer, fordi de ligger jo, og de er jo blevet noget rustende undervejs, ikke sant? Samtidig man dybest set føler sig hensendt til Christiane Effi, vi har kenderen fra Barnhof Zoo, ikke sant? Hvor hun sidder og piller tapeter væggene, mens hun har abstinenser overfor, godt nok for sit vedkæmpende heroin, men for os andre i verden åbner igen. Og derfor tænkte jeg blot, og det er lidt op for hoften, ikke sant? Men forestil dig nu, at bibliotekerne begynder at åbne igen, og at man faktisk her kan være sammen. Så kunne det måske være meget sjovt at minde sig selv om, at man egentlig har været, hvis man så prøver at simulere et møde på biblioteket, eller det at komme ind på biblioteket, som om, at det skulle være online, forstår jeg, mener. Altså,
at man faktisk stadig skal igennem en sluse, hvor man nærmest skal agere som om, at det var et online møde, man havde med sit bibliotek, for derefter at sige, okay, det er faktisk, at vi vinder ved at være fysisk sammen. Så man kunne måske faktisk gribe i det problem, som vi så at sige står i, for at få folk til at genforstå, hvad det egentlig er, vi er i. Således at man nærmest laver sådan en simulering af, hvordan verden har været indtil for nylig, hvorefter man så kan se, hvad man fik ud af at gøre det. Jeg har lige sendt det der reference, den der, som et Zoom-møde skulle være fysisk, så nogen kan have set den, den har du lige fået, Signe. Ja, men det kunne måske være en meget sjov gimmick at starte på, fordi det kunne også være med til at reboote forståelsen af, hvad sociale kompetencer er, og hvad det egentlig vil sige, at vi som mennesker er sammen. Ja, jamen meget spændende det her med at lige sådan arbejde med de her parallelle verdener, vi jo agerer i. Og jeg skal nok lige sætte Zoom-linket over undervejs i det her. Jeg tror ikke lige pille for meget med teknikken lige nu, men jeg skal nok love deltagerne, at jeg deler det. Morten, du markerede også lige i forhold til den her snak om det her med, hvordan er det, når vi skal til at mødes igen? Før der var noget, der hed pandemi, så var der et begreb, som der blev skrevet ofte om, nemlig FOMO. Det her fear of missing out, altså at man går glip af et eller andet. Nu der dukker det nyt begreb op, der hedder FOGO, fear of going out. Og det tror jeg bestemt, man skal tage alvorligt, fordi der går noget tid, før at der er rigtig mange, der igen bliver bekvemme ved at omgås rigtig mange andre mennesker. Men omvendt, så er jeg helt tryg ved, at det kommer til at ske. Altså, der er en naturlig drift, altså mennesker kan jo heldigvis og sjovt nok jo rigtig godt lide mennesker, og vi kan godt lide at se hinanden og udveksle tanker sammen, og der er biblioteket jo en fantastisk ramme. Vi har jo også kunne se, at folk har jo ikke bare rakt ud efter puslespil og strikketøj, de har jo virkelig læst bøger her det sidste års tid. Min gamle verden, teaterverdenen, har det slemt, koncertverdenen har det slemt, alle de steder, hvor der er venues, hvor man skal møde frem, har selvfølgelig haft det svært, men bogverdenen har haft det rigtig godt, og det tyder på, at folk har det her enorme behov for at fordybe sig, forstå, hvad der er, der sker, forstå, hvad der sker med mig som menneske, når jeg ikke kan omgås alle dem, jeg holder af. Og jeg er helt sikker på, at der vil være en naturlig tilstrømning, når man ligesom overvinder den her første bekymring, så vil der være en naturlig tilstrømning ud til bibliotekerne og de fælles rum. Vi skal nok hjælpe hinanden lidt den første tid, men det skal nok komme, fordi det er så grundlæggende et behov, vi har i os, at forstå, hvad det er for en situation, vi har været igennem, og vi nu står i nu med den her erfaring. Og det er det, jeg mener, er et centralt eksempel på, hvad dannelse er, nemlig at man prøver at komme overens med noget, som ligesom rammer os alle sammen, så vi kan aflæse den verden, som bare er en anden, end den var før. Men jeg har tillid til det, at det nok skal gå, fordi det er så grundlæggende hos os alle sammen. Ja, og tak for lige at introducere det der FOGO-element, fordi det er måske meget sigende for, at i hvert fald når jeg cykler forbi mit lokale bibliotek, så er der sådan set lange køer efter både at hente og aflevere. Og så er det jo det der med skridtet efter og faktisk få folk indenfor, når det er, at vi må det. Og der ligger jo også i det FOGO egentlig en anerkendelse af, at vi jo hver især kommer også til at skulle agere forskelligt i den kommende tid. Det synes jeg er en rigtig fin måde at få det ind på. Morten og Vincent, de har jo også med jeres oplæg givet nogle bud på, hvordan kulturen og dansen, den spiller en rolle i genåbningen. Vincent, du er inde på simpelthen bibliotekernes fremtidige rolle i forhold til at formidle og kuratere og sørge for at facilitere, at viden faktisk kommer ud til folket. At det er med til at understøtte sådan trygheden og tilliden, som jeg hørte dig. Og Morten, du er jo inde på mange af de samme elementer og har jo også, som du også lige siger, jamen læselysten har sådan set ikke lidt et knæk i den her tid, hvor det er, at vi har skulle sidde hjemme og have tiden trods alt til at gå med noget, når der nu skulle være lidt afveksling til hjemmearbejdet. Men, og Morten, du har også på et tidspunkt sagt, at det er, når kulturen er stærkere, inkluderinger og meninger kan brydes, uden at nogen behøver at komme til skade. Det synes jeg var et sådan meget fint element af det her med, hvad er det både kultur og litteratur kan gøre for, at vi skaber os skaber dannelse til mennesker og skaber møder mellem mennesker. Men kunne du sådan komme med nogle lidt mere konkrete bud på det her med, hvordan at bibliotekerne kan spille ind sammen med de andre kulturinstitutioner og skabe de her debat og fællesskaber? Om det så er det fysiske, vi udelukkende skal køre på, eller om der er nogle digitale perspektiver, det må du også meget gerne komme ind på.
Ja, det er jo et stort spørgsmål. Altså, det jeg synes, der er vigtigt, det er, at man ligesom prøver at lægge lidt afstand til den stemning, der har været i Danmark i mange år, nemlig at det altid handler om at opbygge kompetencer og færdigheder, så vi kan passe ind i vores arbejdsplads, eller vi kan være bedre elskere eller bedre forældre for vores børn. Altså, at vi skal blive dygtigere. Og det er jo alt sammen udmærket, der er ikke nogen, der har noget imod. Jeg har ikke noget imod, at folk bliver dygtigere. Men det er bare så vigtigt at forstå den her dannelsesdimension, hvor vi skal kunne vokse som mennesker. Og det er den, som jeg tænker, at bibliotekerne bliver nødt til at fokusere på. Fordi alle undersøgelser viser, at nogle af dem, der ikke læser, dem kan man ikke få til at læse ved at overbevise dem om, at det er det, der baner vejen for en videregående uddannelse. De skal ikke have en videregående uddannelse. Det er det, der baner vejen for, at du kan gøre dit og der. De tænker de slet ikke. Og det, der åbner deres hjerte og deres mulighed for at vokse som mennesker, det er, hvis de er motiveret af en lyst, nogle gode oplevelser med læsningen. Og der tror jeg, at bibliotekerne jo står et helt andet sted end skoler og institutioner, fordi man appellerer til en frivillighed, og ikke fordi man skal bestå en eksamen eller rykke videre til næste trin i ens uddannelsestrappe. Så at forstå, hvad det er for et rum, som jo er lidt det samme rum, som højskolerne også færdes i, og forsøge at gøre det moderne, så det ligesom tapper ind i en moderne virkelighed. Altså at det ikke er noget, der hørte sig til for 100 år siden, men det er noget, der er nødvendigt lige nu og her, hvis vi skal kunne igen føle os hjemme med alle de her enorme forandringer, der er omkring os. Og der er jo en enorm appetit efter at tale om de her ting. Man kan godt gøre nar af alle de mennesker, der buller rundt i gaderne med larm og dåser og har mærkelige konspirationsteorier. Men jeg synes jo også, når man ser dem i øjnene, at man kan se, at der er en oprigtig bekymring, der er en oprigtig tvivl. De er jo bange for, at der kommer til at ske noget. Og der bliver vi jo nødt til at lave et samfund, der også kan tage at trække den slags samtaler ind, så også de her mennesker føler sig hjemme. For det er alt for let at lave nogle fora, også på bibliotekerne, der kun inkluderer kulturelite og rutinerede læsere. Så du sådan, det du egentlig appellerer til, det er den der med den brede, altså det brede perspektiv på målgruppen, at nu kan man sige, der er også meget fokus på børns lyst til læsning, og det har bibliotekerne jo også lavet et håndslag på. Det synes vi jo også det er jo super positivt. Men du prøver faktisk at brede det meget mere ud til hele gruppen, og det ved jeg jo også, man har jo læsegrupper og alt muligt ude, også online og det. Og det er det, du ligesom sådan fremhæver som det, der kan understøtte at gå videre. Meget, og så oplever jeg, at der er en fuldstændig meningsløs konflikt mellem skolelærer og bibliotekarer om fagligheden der. Men det er jo tydeligt, at det er to forskellige sider af den samme opgave, to lige vigtige sider, som skal håndteres. Og man bliver simpelthen nødt til at bilægge krigen med skolelæreren, som jeg oplever den sådan set lidt på afstand, og finde sammen om at løfte den her opgave i fællesskab. Og det er to forskellige slags værktøjer, og vi skal have dem praktisk spil, så vi både bliver dygtige, men også dannede. Ja, jeg er lige nødt til at tage min moderatorkasket af og min formandskasket på, fordi jeg er jo netop formand for bibliotekarerne, og det er jo mere for at sige, jamen det er, vi ser altså læselysten er noget, vi skal løse tværfagligt, så vi gør, hvad vi kan for at skabe de der og etablere de der samarbejder. Det fungerer rigtig godt mange steder, vil jeg sige, og så er der også, men det bliver meget på ildsjæleniveau, så det er et af vores mål, det er jo, og det er også derfor, vi går ind i det her med en national læsestrategi, det er faktisk, at det er noget, vi skal tale om på kryds og på tværs, også med forlag og også med forskere omkring, hvordan vi får læselysten på banen. Så det var jeg altså simpelthen lige nødt til at tage den kasket på. Jeg tager den af igen, og så leverer jeg lige over til dig, Vincent, fordi nu var Morten også inde på det her med, der er jo nogen, der går ud og larmer i gaderne, og det gør man jo, fordi man tror på noget, tænker jeg. Og du har jo været lidt inde på det her med, hvad er det, der sker, og hvad er det, der er behov for, når det er, vi er i en pandemi. Det her med, at det er faktisk sammenholdet og samarbejdet, der skal drive os videre. Men hvordan ser du sådan konkret det der med bibliotekets rolle i forhold til borgernes dannelse og agering i forhold til det med fake news og misinformation? Ja. Du har været lidt inde på det, men hvis du sådan skal folde det mere ud i en bibliotekskontekst. Ja. Nå, men som jeg også sagde indledningsvis, at et af de eneste offentlige rum, der er tilbage, som ikke er blevet kommercialiseret i en digital struktur. Ingen nævnt, ingen glemt fra Snapchat til WhatsApp, Facebook og så fremdeles. Der er bibliotekerne faktisk i de offentlige rum, der er tilbage, som vi alle sammen kan tilgå på lige vilkår.
Og det betyder selvfølgelig også, og som Morten også anholdt før, du ved, det interessante er jo ikke, om Morten og jeg er enige eller uenige om dette eller helt. Det er jo, hvad det er. Så kan vi jo bare komme med vores konklusion, og så blive godt med det. Det interessante er at forstå, hvorfor Morten og jeg er uenige. Så det betyder, altså, så konklusionerne er ikke interessante, men forudsætningerne er interessante. Fordi under alle omstændigheder, uafhængig om jeg er sammen enig med Marie eller Morten, i hvad det nu måtte være, så bliver jeg i hvert fald oplyst om, hvad deres forudsætninger og deres standpunkt er. Og for mig at se, at det er det allermest centrale, fordi det, der kvalificerer borgernes beslutningsdygtighed, det er ikke, at de har et standpunkt, men hvorfor de har det. Og det er en af de ting, som biblioteket kan være med til at stimulere. Altså alle dem, der løber rundt og banker på grydelåg i gaderne, det er jo også et standpunkt, så hvorfor har vi det? Eller alle dem, som måtte mene, at verden er sat fri med information, og det skal overhovedet ikke styres. Tag alle de problemstillinger, som vi er oppe at vende nu, eller hvis I vil have en, hvor der er rigtig meget krudt og antændelighed i, tag identitetspolitik for eksempel. Altså, det jeg vil sige med det her i sidste instans, at hvis biblioteket kan være en institution, som for sit vedkommende er med til ikke at folk er uenige, for det må de i og for sig gerne være, men at være med til at lave arrangementer af forskellige typer, hvor folk forstår, jamen ikke at de er uenige eller enige, men hvorfor de er det. Og det kan være gennem arrangementer af alle mulige forskellige karakterer. For min skyld kan du invitere QAnon-tilhængere i den ene ende sammen med venligboere i den anden, og så kuratere nogle diskussioner, og det er meget skræbt. Og man bliver nødt til at tage nogle diskussioner, som ligger folk tæt på lige nu her. Ikke? Altså her, når vi kommer ud på den anden side, så er der nogle ting, som ligger meget tættere på end andre ting. Og hele spørgsmålet om, hvordan og hvorledes vi skal genstarte samfundet, ikke sandt, det er et af de store problemer her. Hvordan og hvorledes, at vi skal undgå alt for meget misinformation. Så der vil være sådan en palette af ting, som man meget let kunne gribe fat i, fordi det vedrører folks hverdag. Meget mere tydeligt end så mange andre, og nogle af de mere abstrakte. Så en måde at gøre det på vil jo være, at man simpelthen starter fra en ende af og siger, godt, lad os lave et inventarliste over de problemstillinger, som folk kæmper med lige nu og her. Og så begynde simpelthen at lave forskellige arrangementer. Det kunne være sammen med biblioteksforeningen, det kunne være sammen med Gyldendal, det kunne være sammen med. Og så simpelthen prøve at lave nogle arrangementer, hvor lige præcis de meninger brydes med henblik på, at få folk til at forstå, hvad forudsætninger for deres respektive standpunkter er. Og de skal kurateres relativt hårdt. Altså det skal ikke være sådan nogle, det skal ikke bare være, nu laver vi marketplace of ideas, så kan folk bare komme ned. Nej, de skal være styret meget præcis. De skal have et meget bestemt fokus, så folk de får nogle af de svar, som de kommer med, således at det ikke bliver beskæftigelsesterapi, men faktisk oplysning og dannelsesrejser på biblioteket. Og det kunne man indstifte på mange forskellige måder. Delvis ved at lave aftenarrangementer, men så sandelig også lave samarbejder med Morten og Marie og så videre. Der er mange forskellige, du ved, FN's 17. verdensmål, det er nye partnerskaber, ikke? For at løse de 16 andre verdensmål. Det synes jeg er en enormt visionært mål. At det er nok et mest visionære af de samfulde 17, det er faktisk det 17, selvom det er undervurderet, i hvert fald i den offentlige diskussion. Og lige præcis at gribe ind i det med henblik på, At styrke demokratiet, som Marie er inde på, som Marie er en stor fortaler for, og at bibliotekets rolle der er jo, at det er the marketplace of ideas, men det er the marketplace of qualified ideas. Ja, så det jeg hører dig egentlig sige, også netop som du siger, at mængden af information har aldrig været større, det kan man slå op på Google og andre steder, men netop også, der nævnte du jo også det her med, at der er jo masser af andre steder, som viden også er læret i, hvor man så ikke lige tæller med i de der. Men det jeg så også hører dig sige, det er, at det handler om evnen til at lytte til hinanden og anerkende hinandens synspunkter måske egentlig, og at anerkende, at der er uenigheder også, eller er det så derud af, at der er en sandhed, der opstår, eller hvordan ser du det? Altså nu er jeg jo logiker og uddannet, så jeg mener, der er noget, der er sandt, og noget, der er falsk, og slut. Altså jeg er blevet mere nuanceret på min ældre dag, fordi jeg har sine begrænsninger. Men igen, som jeg sagde før, jeg er ikke optaget af, om Marie og jeg er enige eller uenige, eller du og jeg er det, Tine, eller Morten og jeg er det, eller Michelle og jeg er det, hvem der nu ellers måtte lytte med derude. Det er jeg ikke optaget af, men jeg er optaget af at forstå, hvorfor Morten mener, som han er, og Marie gør, som hun gør, og du gør, som du gør. Og det vil jeg gøre i et rum, som Marie var inde på før, som er et rum, som er roligt, og hvor jeg kan føle mig tryg i at komme med den udmelding. Og det er jo de problemstillinger, der faktisk er, når vi henlægger debatten på sociale medier, det er, at miljøet for meningsudveksling er ikke specielt gæstfrit. Og det er måske en af de ting, som biblioteket virkelig kan, det er at lave det gæstfri rum, igennem hvilket, at man kan mødes om sine uenigheder og sine uenigheder, og raffinere og kvalificere ens egne standpunkter og andres i øvrigt. Og der er det fysiske rum bare meget bedre end det virtuelle rum.
Også fordi, at jeg kan have kontakt med dig, og du kan have kontakt med mig, og øjenkontakt, at vi kan aflæse. Hele problemstillingen er jo også, det har jeg også råbt og skrevet om i 100 år madpakke efterhånden, det er, at hvis samtale er et stimuli-responsspil, og det er det jo, bare tænk rundt om middagbordet andet sted, så er det ret svært at lave den samme forestilling, lave denne her stimuli-respons, når det er, jeg ikke kan se hinanden, eller jeg ikke kan aflæse og gestik og ansigtsudtryk og alt det andet. Og der kan have biblioteket noget, der har du det. Det er forudsætningen for, at biblioteket er, at vi kan mødes der. Så derfor så er det oplysningen, jeg går efter, mere end det er meningsindretningen, jeg går efter. Mm. Men det er jo også, altså, og når du så netop påpeger, at biblioteket har en særlig funktion i det, eller et element af, hvad det er, det kan. Altså, hvordan, kan du sådan sige, hvordan er det, man kan styrke det så? Hvordan kan man ude på bibliotekerne styrke det? Når nu sidder lokalpolitikerne, kommunalpolitikerne og lytter med, der sidder fagfolk og lytter med. Ja. Hvad vil være dit råd til, hvordan de skal løfte det her fremadrettet? Nå, men du ved, både regionalt og nationalt og andet, det er, at hvis vi kigger på det regionalt i første omgang, så er det jo biblioteket for os, at politikerne sætter sådan her og siger, okay, hvis vi kigger på vores kommune makroskopisk, hvad er det for sådan nogle, og den presse, der dækker vores kommune, hvad er det for nogle klare problemstillinger, som der bliver skrevet om, som folk de interesserer sig for og andet? Kan vi tage nogle af de diskussioner, og det kan være fra trafikpolitik til identitetspolitik, I don't care, og så simpelthen sige, godt, så ringe ned til Doc 1 og sige, Doc 1, nu skal du høre her, vi har på Rådhuset fundet ud af, sammen med pressen her og hos Stiftstidende, at det her er noget, der rører sig i befolkningen. Hvad siger I til at være rammen for en diskussion, som så bliver, koordineret eller varetaget eller faciliteret af en eller anden person, som har det her som sit specialområde? Således at vi taler om de partnerskaber, som jeg taler om før, som er noget, som den lokale, som det lokale miljø også er interesseret i. Og det kunne man jo godt gøre i en formaliseret samarbejdsaftale mellem Dokken og Rådhuset og Aarhus Stifttidende. Eller Fyns Amtsavi. Jeg håber, du forstår, hvad jeg mener. Absolut. Men at gøre det i lyset af, hvad for nogle problemstillinger, der rører sig i vores lokalområde. Gellerupplanen, Mjølnerparken, whatever. Ja, jamen jeg hører, hvad du siger, og jeg synes også, det er faktisk meget flot det her med at tage også, altså simpelthen tage det FN's verdensmål, det er jo både på et globalt niveau, at det her med partnerskaber kunne bruges, og så du tager det sådan set helt ned på lokalniveauet, og det gør du over til dig, Marie, så jeg tænker egentlig, altså noget af det har jeg jo indtryk af, I allerede gør, men er der noget, hvor I kunne gøre det endnu mere, og nu er du sådan repræsentant for Dokken, men du kunne måske også folde det lidt ud i bibliotekslandskabet, hvis vi lige tager den her element med. Jamen bestemt, og tak for det, Vincent, fordi det er lige præcis den type ting, som vi arbejder rigtig meget med at gøre. Det er borgersamlinger, det kan man faktisk også digitalt, har det vist sig. Men i forbindelse med kommunalvalgene, som kommer lige om lidt, der er det jo noget af det, som alle bibliotekerne kan gå ind i og sige, det er her, vi har den lokalpolitiske diskussion, for det, hvis der er noget, der kan få folk til at blive engageret og har lyst til at deltage, så er det faktisk, at det er noget, der rører ved ens egen hverdag. Det kan straks være svære, når man begynder at komme ud i at diskutere EU-politik osv., men når det handler om, hvad er det, jeg synes, der er en kvalitet i mit eget lokalsamfund, for eksempel, så er det noget af det, som folk faktisk rigtig gerne vil ind og diskutere. Og jeg er jo en af dem, der ikke er så bange for, om bibliotekerne bliver medborgerhuse, eller community hubs, eller hvad vi nu ellers har lyst til at kalde dem, fordi bare de dog bliver det. For det her, det peger jo lige direkte ind i vores folkeoplysningsforpligtelse. I folkeoplysningsforpligtelsen, og i det, vi gerne vil som folkeoplysning, der ligger også det at blive oplyst gennem at læse. Men der ligger også det at blive oplyst gennem alle de mange andre formater, viden kommer i. Og det gør det blandt andet igennem de samtaler, vi har. Så det er jo præcis at skabe de fysiske rum, også de digitale rum, hvor man kan have de her samtaler om kurateret viden. Altså, hvor man føler sig tryg i at dele sine betragtninger på livet, på verden, og også føler sig tryg i at lytte til andres uden at føle sig overgrebet. Og det er noget af det, bibliotekerne har. Vi har en enorm høj troværdighed. Når man kigger på troværdighedsanalyserne, så ligger vi jo oppe i top 3-4 stykker hver eneste gang, i modsætning til mange af de andre steder, hvor man har de her debatter. Det skal vi da være sikre på at bruge godt, og vores litteraturfokus har jo gennem alle årene været eksponent for forskelligheden i holdninger og verdensoplevelser. Det ligger inde i vores litteratur, så der er ikke noget mærkeligt eller odiøst i, at vi også folder det ud i den talte verden. Altså i vores andre nordiske kollegalande, Finland, Norge, der har de jo allerede skrevet, der har de for længe siden skrevet ind i deres bibliotekslov, at bibliotekerne skal være de her rum for debat eller steder, der understøtter demokratiet. Det står desværre ikke i vores bibliotekslov, men det kan man jo håbe kommer til på et tidspunkt, fordi det er det, vi skal. Og så skal vi bruge alle de midler, vi har, og vi skal
ikke mindst bruge vores biblioteksrum. Jeg har bare lige lyst til at pege på en meget, meget fin undersøgelse, der lige er lavet af Roskilde Centralbibliotek sammen med Seismonaut, som prøver faktisk at etablere lidt andre, nogle andre ord omkring betydningen for bibliotekerne. Og noget af det, de peger på, det er faktisk, at biblioteket som frirum og biblioteket som et sted for perspektiv, det er noget af det, og for fællesskab, det er noget af det, der betyder rigtig, rigtig meget for folk. Og det synes jeg taler meget godt ind i de ting, vi kredser om her. Altså det her med perspektivet og frirummet samtidig, det er altså virkelig noget, vi skal, der skal vi kende vores besøgstid, og vi får alle muligheder for det nu, hvor vi åbner op igen, ved at gå maks ind på det. Ja, og netop det her med fællesskaber, og du er sådan inde på det her med biblioteksloven også. Altså formålet er jo sådan at skabe oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet, og herunder den mangfoldighed, der er, så er jeg helt med på, at der er faktisk måske elementer, der der kan mangle. Men i forhold til det her med netop, at vi kredser rundt om fællesskaber og Morten, altså det her med litteraturen og det, den kan egentlig både, når vi snakker sådan globalt og lokalt og måske sådan, jeg ved ikke, Astrid Lindgren har jo engang sagt, at at læse bøger er at komme langt ud i den hvide verden og dybt ind i sig selv. Altså, kan du sådan koble de her overgange omkring en lokalpolitisk debat i et kommunalvalg til læsningen, og det det også styrker, og det fællesskaber, der er ud af det, som også er i bibliotekerne? Absolut. Det jo, ligger ligesom i sagens natur, at det er en ensom metier at læse bøger, fordi man sidder og danner billederne i sit eget hoved. Men når man så har læst sin bog, så har man jo et enormt behov for at opsøge andre og tale om ens oplevelse, og høre, hvad de andre har fået ud af den samme bog. Så der er jo en enorm social dimension i læsning, selvom det som udgangspunkt er en ensom gerning. Og derfor ser vi jo også, at læsere myldrer frem til bogmesser og forfatterarrangementer, myldrer til arrangementer på bibliotekerne. Så den dimension skal man holde fast i, altså at der er to dimensioner, både fordybelsesdimensionen og så mødet med de andre. Jeg var meget glad for, at Marie ligesom satte nogle ekstra ord på, hvad hun mente med et medborgerhus, fordi det, som jeg hørte hende sige, det er jo ikke bare et medborgerhus, som indeholder hvad som helst, der kan være et medborgerhus, men det var et medborgerhus, som satte en ramme om oplysning, som satte en ramme om samtaler. Nogle gange kan samtalerne, tænker jeg, være ganske smalle, ligesom der også står smal litteratur på hylderne, andre gange, så er det store, brede massemøder, som kan være der. Og jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi holder fast i den gamle forsamlingshustanke, at vi mødes, ser hinanden i øjnene. Vincent har jo skrevet en del om det, altså hvor meget det kan gå galt i den digitale kommunikation, fordi der ikke er de her feedback-mekanismer. Så det er utroligt vigtigt, at vi holder fast i det. Og det er jo stadigvæk enormt forankret hos os alle sammen, at vi gerne vil ud og mødes i det fysiske rum. Men jeg vil også bare sige, at der er måske også nogle gode erfaringer, vi kan tage med fra det her år, der er gået. Hvor vi førhen på Gyldendal for eksempel havde sådan noget, vi kaldte det forfattermorgener. Der kom 50 mennesker måske og lyttede til en forfatter og talte om sin nye bog. Det kunne vi så ikke gøre. Det omlagde vi så til et tv-format, hvor vi så begyndte at sende programmer flere gange om ugen. Og det nåede ud til mange tusinder hver gang. Også folk, der kunne reagere på Facebook osv. Så spørgsmålet er, om man ikke kan professionalisere og udvikle den her digitale dimension. Ikke bare sådan, at vi fortsætter med at få ondt i hovedet ved at deltage i Teams-møder, men faktisk koble de fysiske møder på bibliotekerne endnu mere med en digital transmission, som også kan åbne for en deltagermulighed i form af kommentarspor osv. Så jeg synes, man skulle tænke sig grundigt om, vi skal alle sammen tænke os grundigt om og se, om der ikke er nogle gode ting, vi kan få med os ud, og det er i hvert fald en af dem. Ja, du taler faktisk meget ind i, der er en, der har sådan stillet et spørgsmål omkring det her med, hvordan det her med det fysiske og det digitale og formidlingen og muligheden for at nå nye og andre målgrupper. Du har jo sådan talt lidt ind i det her nu, Morten, men kunne du sådan, hvordan er det, du ser, at man sådan kan styrke det her så? Altså, jeg hører det som et både og, ikke et enten eller, men kræver det også noget yderligere? Eller sådan, hvad kunne du pege på? Ja, men altså det at holde fast i noget af kernevirksomheden hele tiden, det at læse, det at mødes, det er at lufte sin uenighed inden for nogle rammer. Det er jo der, bibliotekerne kan være. Men hvordan kan man ligesom have de klassiske dyder
Hvordan kan man få dem oversat eller forlænget ind i en digital virkelighed? Noget af det, som jo er meget signifikant inden for det sidste år, det er jo, at lytning er eksploderet. Altså for 3 år siden, så var 27% af Gyldendals omsætning digital. Sidste år var det nogen af 40%, der var det, altså bare set fra vores side af. Så nogle af dem, som vi egentlig havde tabt på læsningen, nogle af de unge piger især, som var nogle af dem, der ellers virkelig var solide støtter af at læse, dem har vi jo set, at de faldt fra til fordel for sociale medier. Men de er faktisk kommet tilbage igen, fordi de er blevet lyttere, fordi de kan gøre, tænker jeg, flere ting på én gang. Altså de kan både cykle på vej i skole, lave workout eller hvad det nu kan være, samtidig med, at de lytter. Så spørgsmålet er, om der ikke inden for det for audio er en mulighed for, at bibliotekerne også kan kommunikere ud med nogle af de klassiske dyder, men altså ind i en ny brugersituation, sådan som man kan se, at de unge færdes i nu. Ja, tak. Og måske også meget fint i en overgang, hvor vi sådan stadigvæk skal tale om det her FOGO, at det jo ikke for alle er en mulighed, det her med, at man samles og alle de her ting. Så det der med, at man kan skabe sig nogle egne rum. Der er også, jeg vil lige sådan læse lidt op fra, hvad der er kommet af spørgsmål. Der er sådan nogen, der savner håndtrykket og håber, det snart kommer tilbage. Det er vi vist mange, der gør. Nu må vi se, om det er en kulturel vane, vi har aflagt os eller ej. Så er der også en, der siger det her med, at vi er det sidste fristed i velfærdsstaten, og det skal vi værne om. Det er jo også det, som I alle sammen egentlig er inde på, og måske især dig, Vincent, i forhold til parallellen til den teknologiske måde, vi har bygget nogle rammer op. Og at det her med, det er et sikkert og et trygt rum, som du siger, Vincent, er der også en, der påpeger. Men netop, at det så også kræver, at vi, og der tænker jeg så implicit, det må være bibliotekernes rolle, at styre diskussionerne. Så hvordan man arbejder med det, også i forhold til, men det så er også det, jeg hører lidt, at det, også fra Marie, at selvom det ikke lige står i loven, så gør man det lidt alligevel, men man kunne måske gøre det endnu mere eller noget, men det er klart, det presser måske også en institution som biblioteket, at det er en troværdig og tillidsvækkende institution, så tror du, at det har en konsekvens, det her med, at man skaber mere debat? Altså, tror du, det rykker ved det, Vincent, eller har institutionen med dens mange tusind år historie jo faktisk simpelthen nok, hvad hedder sådan noget, udgangspunkt i, at den godt kan bære det? Ja, altså nu må det være nødt til, hvis vi er enige om, og det lyder som, vi alle fire er enige om, at det er en vigtig kulturbærende, skrøjstrejt dannelsesbærende institution, så skal man også huske på, at selv den institution, selv med mange tusinder på banen, lever også i en opmærksomhedsøkonomi, ligesom alt resten. Og det må man nok ikke glemme i de her dage, fordi formaterne for måden, hvorpå man kommer ud til befolkningen, er bare noget lidt anderledes, end det har været. Og man kan ikke ligegyldigt hvilken institution man er, og selv med biblioteket, så kan man ikke vinde alle kampe på alle dagsordner. Jeg tror, man er nødt til at tænke, hvad er det for nogle dagsordner, vi gerne vil sætte op nu, og så gå efter dem. Altså, og så bliver man også nødt til at gøre det på nogle præmisser, som kan sådan, synes måske lidt fremmede. Det skal ikke lige være populistisk eller larmende på en uhensigtsmæssig måde, men man kan godt kombinere det ene med hinanden med noget andet. Jeg kan huske, for et par år siden, der så jeg sådan en fantastisk video op fra, det var Viborg Hospital, der havde lavet en video, hvor der stod en ung kirurg inde i et værelse, hvor der stod, ham her vil du ikke møde nytårsaften, så viste han var øjenkirurg. And it was sort of fun, right? Selvom det er samtidig med et voldsomt, alvorligt budskab. Og tilsvarende TV2 lavede den der, alt det vi deler med den der Pitcher Kutcher-ting, som de blev bygget. Altså, man er nødt til at tænke i nogle nye, lidt sjove, lidt alternative formater, som man måske ikke er så vant til. Et andet eksempel er, jeg har undervist i det her semester i logik, og det er enormt svært at gøre på slides, fordi vi skal jo sidde og resonere igennem, så tager du den definition, og så ændrer du den der, og så bruger du den regel osv. Så det har for mit vedkommende betydet, at jeg er taget ud på universitetet, klokken 8-10 og klokken 14-16, og stille mig foran en tavle, og haft et klart kamera på, og så tegnet på tavlerne, og taget billeder af tavlerne, og sendt dem som noter de studerende. Og det har faktisk været en sjov måde at kombinere et oldtuse gammelt format, nemlig det, der hedder tavle og kridt i den ene ende, og papir og blyant for dem i den anden, og det har vi så ikke kunnet. Men vi har kunnet lave noget andet, som betød, at man
i og for sig kunne få lidt det samme ud af det, om end noget af interaktionen er forskellig. Så det at kombinere, så at sige, gamle, klassisk, velkendte didaktiske principper med nogle af de nye, det er der faktisk en ret stor, palette af muligheder for. Jeg har ikke alle svarene, men det var bare et meget elementært i den slags, men det virker, selvom det ikke er raketvidenskab. Ja, så man må godt våge sig ind på den populistiske bane, uagtet, altså fordi man har ligesom noget pondus at komme med det på, men man skal også arbejde med det, det er det, jeg hører dig sådan set sige. Ja, og biblioteket har et ethos, og det ethos skal selvfølgelig, værne om, men det betyder ikke, at det enten er populisme, alarm eller ethos. Man kan godt få kagen og spise den ved samme lejlighed. Ja, jamen, det lyder godt. Det må man arbejde med, Marie. Hvad siger du til det? Der er også kommet en lille kommentar omkring det her. Det var egentlig på baggrund af det, du sagde, Morten, at det her med, når man gerne vil se streaming af ballet og teater, så er der en, der sådan siger, hvad kan bibliotekerne på den bane, så man er sammen om at se et streamet forfatteroplæg og kan enten deltage hjemmefra eller være sammen på biblioteket. Marie, hvad kan man gøre der? Men det er jo, tak for den overgang, for det var lige præcis det, jeg havde lyst til at kommentere lidt videre på, også noget af det, som du sagde, Morten, altså at noget af det, som vi jo har kunnet øve os på nu det sidste års tid, det er faktisk at få nogle af de gode elementer fra de fysiske formater over i det digitale, og nogen at finde ud af, hvad fungerer sgu så ikke. Altså der, da vi lukkede ned i foråret, der gik vi meget hurtigt i gang med at sige, okay, hvordan er vi bibliotek, når vi ikke er bibliotek? Altså hvad... Og noget af det, vi kunne se, der var den manglende komponent, det var i virkeligheden det relationelle. Altså, så hvad er det relationelle bibliotek i en digital kontekst? Og det har vi jo skulle øve os på. Det var der ikke nogen af os, der kunne. Og der var heller ikke så mange af os som privatmennesker, der var særlig gode til det, vel, på det tidspunkt. Så det har vi jo skulle øve os på, og det har vi kunnet se, hvordan nu mange steder, ikke kun hos os selvfølgelig, men mange steder rundt omkring i landet, at det bærer frugt, hvor vi har borgere, der fortæller, at nu oplever de pludselig at være en del af et fællesskab. De har den der følelse af samvær, selvom det foregår digitalt. Og det er alt lige fra læsekredse osv., som faktisk har været noget af det, der har været nemmest at trække over, men til det, der er de lidt mere sådan, lidt mere relationelle ting, der for eksempel en strikkeklub osv., hvor folk kommer for én ting, men bruger anledningen til at have den samtale, som ellers kan være svært at have, hvis man ikke har noget at mødes om. Og det kan vi simpelthen se, det giver brug. Og der vil fortsat være nogle folk, som har brug for det her, og der vil være nogle af de der mixed formater. Så jeg synes, bibliotekerne har været sindssygt gode her i løbet af det sidste år til at få udviklet rigtig, rigtig mange formater. Og som jeg sagde, selv borgersamlinger lykkes det jo at lave digitalt, hvor man faktisk har den her demokratiske samtale. Og vi kan se, at vores muligheder for at få nogle af de store forfattere til at komme og holde oplæg for os, den mulighed er jo øget ekstremt, fordi vi ikke skal transportere dem og betale for hotel og alt muligt andet. Vi har ikke en krone, men vi kan faktisk godt overtage dem til at bruge en time på os, hvor man både kan være i salen fysisk og samtidig kan streame det digitalt, så man kan være sammen på tværs af de her platforme. Det har en hel masse potentiale, og det er jo det, vi skal til at filtre ud i nu. Hvad for noget af det skal vi fortsætte med, og hvad for noget af det skal have haft den tid, det nu har. Men der er ingen tvivl om, at kompetencerne både hos vores borgere og hos os selv er jo eksploderet i forhold til at kunne navigere i de her ting. Ja. Vi skal simpelthen til at runde af. Desværre vil jeg næsten sige, jeg håber, at jer, der lytter med derude, I kan følge det. For jeg synes virkelig, det har været spændende. Altså, vi har jo været rundt om litteraturen, kulturen. Vi har været om dannelsen, om misinformation, samtalen. Alt det, som biblioteket er med til at rumme. Og jeg tænker egentlig, altså på et tidspunkt hørte jeg det der med, apropos hvad det er for en verden, vi lever i, at det der med at vinde debatter ikke nødvendigvis handler om at få andre over på ens hold, men det handler faktisk om at få andre til at lytte. Og det synes jeg også har været et omdrejningspunkt. Vi kaldte det en debat, det er måske mere en samtale, men jeg synes også, at vi kan trække noget med videre her i forhold til, at det her med, at bibliotekerne har en rolle og en funktion, og det har man på baggrund af det, man har opnået omkring, hvad man er for en institution, og det er jo en lang historie. Men så Marie, og
så bare du siger det der med, at, at biblioteket har hjerte, og det synes jeg måske egentlig er en meget god måde at afrunde den her på. I har alle sammen meget på hjerte, men at biblioteket har et hjerte, og at man kan bruge det fremadrettet, også efter en pandemi, det er måske det, vi kan egentlig afrunde det her med, og så ellers ønske jer alle sammen en fortsat god eftermiddag. Og så tænker jeg, at Michel, han vil gå videre. og tak til jer, tak til Morten, tak til Vincent, tak til Marie for at være med i dag.